Hej, vægt! Så blev det april måned, og du skal have din læsning. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du skrive til mig, og så finder vi ud af det. Den her øh, læsning det er til vægt, sol, måne og ascendant. Og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se din månedresonant video for nogle måneder, så vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så lad os komme videre til din læsning. Jeg har, jeg har trukket en masse kort til dig, kære vægt, og, og det første jeg ligesom kan se kommer til at fylde her i april måned, det er at endelig er du klar til at give slip. Endelig er du klar til at blive helet ovenpå på alt det følelsesmæssige øh, kaos, der har været. Øh, der, øh, der har virkelig været store følelser øh, øh, i tiden op til april måned. Øh, og for nogen vil, øh, vil du sidde derude allerede og, øh, og allerede have været igennem den her fase. Og for andre øh, vil, du, øh, vil der være lidt forsinkelse på. Men, øh, men, men jeg ser virkelig, at det har været en rigtig, rigtig svær tid. Der har været mange sårede følelser. Og nu er du klar til at give slip. Nu er du klar til at blive vasket ren og starte på en frisk. Øhm, når vi har de øh, de de otte stave, så er vi på vej videre. Vi er vi er klar til at at efterlade det der er. Øh, øh bag os i, i, i vores bagage, skulle jeg til at sige, for at, gå nye, for at gå nye veje. Og når vi taler om stave, stave er, er det, der er med til at grounde os. Det er med til at, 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 at få en følelse af ro i vores krop, og du har brug for den her ro, for der har været så meget ubalance. Øh, og nu kommer solen altså og... Og, og, vasker dig ren. Solen kommer og hjælper dig med at føle glæden igen. Føle, at der er noget ved livet igen. Og det er jo fantastisk, altså. Særligt, når det, når det har været tunge energier, som, som du har arbejdet med den seneste, den seneste, tid. så er der altså også noget med, med nogen, der får tilbudt enten noget arbejde eller noget... nogle partnerskaber arbejde øh, øh, og partnerskaber rent arbejdsmæssigt, at, at, fordi der er virkelig fokus på, på teamwork, på samarbejder, på arbejdskontrakter, der er, der er fokus på, øh, på udvikling, på projekter. Øh, i, I det hele taget det her med, at, at vi er sammen om det her, og vi skal løse det her sammen. Øh, så uanset hvordan det resonerer på dig, så er der altså øh, så, så handler det rigtig meget om at have ens øh, sociale kompetencer i, øh, i orden, og det handler rigtig meget om at kunne tale om tingene og, øh, og lytte til hvad den anden part har at sige og være ydmyg over for det. Og, øh, og, og, og det er du øh, det er du rigtig god til. Altså øh, at du du formår virkelig at balancere tingene på en øh, på en smuk måde her i, i april måned. Du fremstår meget stærkere, end du har, har gjort rigtig længe. Øhm, og, og, øh, og en ting er Hvordan du opfatter dig selv En anden ting er Hvordan andre opfatter dig Fordi øh, ud af til Der virker du som den her Helt enorme selvsikre personlighed øh, Men indeni der, øh, der har du ikke følt det sådan men, øh, men det kommer du altså til At føle her i april måned øh, Det håber jeg giver mening for dig øh, så er der altså også noget med noget sejr, øh, fordi du har fået sværernes S. Og, sværenes øh, og S kommer med, med sejr, og, øh, og det er, det, er, altså det her med, nu lykkes det fandme. Altså, nu, nu, øh, og, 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 netop fordi det har været sådan en svær periode, så har jeg altså lyst til at sige, at de her tunge tanker, der har været, det her tankemøller, det her, de her frustrationer om, hvordan skal jeg komme videre, og hvordan, hvordan skal jeg ligge, Læg det, øh, der er sket bag mig, eller øh, hvordan skal jeg ligesom øh, komme kom videre herfra, øh, det begynder du ligesom. Altså det begynder ligesom at, at, at være svævende, eller svævende, det er et forkert ord. Men, men de her tanker, de, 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 de kommer længere længere væk. Altså, Det fylder mindre og mindre for dig. Øh, og, øh, og det hjælper dig altså med at tænke klart, til at tænke konstruktivt, til at komme derhen, hvor, hvor du har brug for at være. Øh, så det, det giver i dig selv en selvværdsfølelse, og, og, det ved, øh, og hele den her selvtillid, som er, er, er forbundet med, med, den her, øh, med den her proces, er altså med til at booste dig rent menneskeligt. Og, øh, og så har jeg altså også lyst til at sige, at øh, for nogle af jer øh, vigtige, der sidder derude, der vil jeres tredje øje i den grad være aktivt her i april måned. Øh, er, du, øh, er du healer eller inden for det alternative, måske du slet ikke er noget som helst inden for det spirituelle, øh, det, behøver, det behøver du ikke at være for at modtage øh, budskaber. Øh, men øh, men der kommer virkelig nogle øh, nogle energier igennem dig her i øh, i april måned. Øh, og det er og det er ligesom om at, at de her døre der ikke vil åbne sig før, de her muligheder af øh, de her ting du har kæmpet og slås med. Altså det kan være øh, det kan være en forfremmelse på din arbejdsplads. Øh, det kan være en en pension at, at få din pension igennem førtidspension det kan være øh, børnebidrag det kan være jamen you name it, papirarbejde i alt almindelighed får jeg ligesom ind at det her med at, at der har været konflikt eller det har været svært at få åbnet den her dør øh, men det ser jeg altså sker her i april måned og så handler det rigtig meget om at du skal lytte ind af øh, du skal lytte til, hvad er det egentlig, din mavefornemmelse siger? Hvad er det, dit indre siger? Og, øh, og så skal du handle på det. Fordi, øh, fordi du har The High Priestess, og The High Priestess taler rigtig meget til vores højere selv, vores sjette sans, eller mavefornemmelse. Kære barn har mange navne, øh, men, men spørg dig selv, hvad er det egentlig, jeg føler lige nu? altså Og... Øh, og hvad vil være det bedste for mig lige nu? Hvis du, hvis du husker at gøre det øh, løbende igennem hele måneden, øh, så kommer du meget længere end du turde drømme om. Øh, fordi så får du også sat, sat de grænser, inden at, at, at andre når at få overtrådt dem, hvis det giver mening for dig. Øhm, så har du så har du fået æh, æh, verdenskortet The World her, og, æh, og The World handler altså om at se verden i et helt nyt perspektiv. Så, så der er altså der er altså nogen, der simpelthen starter helt på en frisk. Altså der er, æh, hvad det, nærmest fra den ene dag til den anden dag åbner øjnene og siger Hvad sker der her? Altså. Øh, men i en positiv, en positiv retning. Hvor altså det her med det her paradigmeskifte fra at gå fra, fra de mørke, øh, dystre øh, tanker, altså den her lidt depressive periode, øh, du har været i, til at gå mod det lyse og lidt mere konstruktive. Øh, det paradigmeskifte, den udvikling, den her kærlighed, du har til dig selv. Og, øh, og den her øde tro, du også får til dig selv i den her proces. Så har du fået øh, øh, første chakra af Archangel Michael. Og det handler altså bare om, at, at øh, når du mediterer, hvis du gør det, øh, det vil du i hvert fald have godt af, så, skal du, øh, så er det en god idé at fokusere på, øh, øh, på det første chakra. Og... Øh, nu viser jeg lige kortet, for jeg er altså ikke øh, mester inden for, for healing, men, øh, men det er simpelthen hernede, at der er tale om. Øhm, men så har vi altså også den her øh, udvikling, personlig udvikling, som, som der sker med dig her i april måned. Altså, der, der er i den grad fokus på det her skift, altså. Øh, for den her. Øh, for, fra mørke til lyser og tider. Og det, og det åbner altså nye muligheder for dig. Det åbner mu nye muligheder for dig rent personligt, men også arbejdsmæssigt. Så, så gør, der, gør der klart, hvad er det egentlig, du gerne vil opnå i den her periode. Hvad er, hvad er det, du ønsker, hvad er det, du drømmer om? Fordi alt er muligt, øh, med bare en lille smule tro på dig selv. Og det gør du. Det gør du nemlig lige præcis her i april måned. Så øh, inden, øh, inden jeg slutter, så har jeg jo trukket nogle englekort til dig. Og, øh, og du har fået Efter tårer kommer smil. Og, øh, og det er jo et godt symbol på det her med, at det har altså bare været lidt tunge energier, øh, men nu bliver, nu, nu bliver det bedre der viser sig en vej så, så tvivl ikke selvom du ikke uh, kan se uh, hvilken retning du skal gå lige nu eller hvordan du skal løse den situation du står i nu så ved at, uh, at, at den vej den kommer, den kommer altså til at, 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 at vise sig for dig og du rummer alt i dig lige nu så, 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 så giv, giv tid til at fordøje det du mærker og det du føler Øhm, for det vil altså hjælpe den her øh, proces med klarhed. Og så har du fået kortet, at tiden kommer. Øhm, så den, den rette tid, den kommer også, også for dig. Giv tid, giv tid. Øh, Rum blev ikke bygget på en dag, og, og ting tager tid. Og jeg har, jeg har glemt at trække et, øh, et hvad hedder det, øh, en krystal til dig. Og det plejer vi jo at gøre. Og vi skal jo gøre, ligesom vi plejer. Så jeg trækker lige en, øh, en krystal til. Sæt vægten her. Okay, hvilken krystal skal vægten have? Oj, der falder en ud. Og du har fået en kalkit. Travle tider og multitasking. Tag ansvar for dine planer i denne travle tid og undersøg ærligt de underliggende grunde til, at du har travlt. Så igen det her med, at måske du i virkeligheden har travlt for at undgå at mærke, hvordan du har det. Fordi det har været en svær periode, men ved, at lyset er på vej til dig, at du begynder at kunne mærke den her energi og glæde boble inde i dig. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk april måned. Ønsker du en læsning, så kontakt mig, og ellers så ses vi i maj måned til en ny læsning. Kan du have det godt. Hej.